Hej, undskyld. Jeg skal lige tale ind i den her, fordi jeg har en mikrofon nu. Jeg har en mikrofon. Jeg havde den hele tiden. Den lå lige her. Det er et kamera. Den stiger ind i dig. Ligesom i Bo Burnham. I hans funny special, hvor han er indenfor. Ligesom jeg er lige nu. Jeg er indenfor. Prøv lige at se her. Jeg er indenfor på mit værelse. Wow, det er min skoletask. Det er... Wow, det der er noget køn af Simone de Beauvoir. Jeg skal have læst den her. Jeg skal læse den her færdig. Ærligt talt. What the fuck. Jeg har slækket alt for hårdt på den bog. Så. Det er den der. Det er den der, hvor jeg er med i. Prøv at se, det er ham. Det er ham der, det er mig. Jeg skal lige den her. Han er med. Han kommer til at være en recurring character. Men jeg er officielt tilbage, og jeg har nye sorteringsalgoritmer med til jer. Jeg kan sortere den anden gang. Så til introen. Hvad er det der? Hvad er det der? What? Nej, den kommer efter mig. Jeg ved ikke lige, hvad det der var. Jeg tror Bogo Sort var efter mig. Jeg kan ikke rigtig lide den fætter. Han er lidt tilfældig. Jeg kan ikke lide ham. Men nu skrumper jeg. Nu kan jeg lige se lidt OBS i baggrunden. Men jeg har sorteret, mens jeg har været væk. Her, der kan jeg lige få et smugkig på hele koden, bortset fra det er ikke hele koden. Hele koden er, hvis der er rigtig meget ekstra kode, der ligger hernede, som I ikke får at se i den her video. Jeg kommer til at lave en supplementsvideo. Det er lige meddelelse. Der bliver lavet en supplementsvideo, hvor der jeg faktisk forklarer shit, sådan så der I kan forstå shit om hvad der jeg faktisk har siddet og lavet. Alright? We cool. Og Selina, det her det er specifikt til dig. Alright? Der er lyd den her gang. Okay? Jeg hørte hvad du sagde. Jeg ved godt, at du måske var sådan lidt skuffet over, at der ikke var lyd sidste gang. Det er der den her gang. Okay? We cool? Hej. Redigering Mathias her. Eller det er mig et par dage efter. Jeg ved godt, jeg lige sagde, at vi var cool. Ja, vi ikke. Fordi alle optagelserne jeg lige gjorde, der var algoritmerne ikke man kan ikke rigtig høre dem så godt. Lyden er der. Tro mig, lyden er der. Men man kan ikke høre den så godt. Så nu finder vi lige en af dem frem. Alright. Hello. Okay, der. Så ser vi 10. Prøv lige at høre der. Kan I høre den nu? Det synes jeg, det er sgu godt det der, ikke? Hvis der vi tager insert med 20. Ikke? Prøv lige at høre der. Er det ikke bare godt det der? Er det ikke bare godt det der? Eller vi kan sige selection 20. Prøv lige at se her. Kan I godt høre det nu? Kan I godt høre det? Jeg kan lige tjekke på OBS, om I kan høre det. Ja, I kan godt høre det. I kan godt høre det. Så det er bare lige for at I ikke skal have nogen undskyldninger for at sige at man ikke kan høre noget. Så tager vi lige min yndlings. Ja, det var lige sådan, så jeg ikke kan høre det. Ikke? Og I får ikke lov til at lytte til Bogo Sort. Kan ikke lide dem. Hader dem lidt. Men ja, sorry.
Undskyld, jeg har fucket lidt op. Men det er okay. Er det okay? Det ved jeg ikke helt. Men det skal nok gå. Det skal nok gå. Tilbage til tidlig optagelse, Mathias. Hej. We cool. Jeg har også addet en ekstra spice. Lidt ekstra spice til sorteringen. Anyway. Ja, I kan jo se, at jeg laver den her på grund af den store succes, jeg fik sidste gang. Hele 22 visninger og 10 likes. Baby! Det er ikke engang likes, det er kommentarer. Jeg har kun 5 likes. Ups. Men ja. Så der er lidt baggrund. Regnverden. Nu skal I ikke snakke. I skal ikke kigge på password-checkerne eller sådan noget. Det er lige meget. Ikke kigge på nogle af de andre ting. Men hvis vi starter med noget, som I godt kender, ikke? I kender godt Bubble Sword. I ved godt, hvad den gør. Den bobler op. Der er lyd. Den bobler op, og der er lyd. Wow. Kan I se der? Så den går op. Og så går den op. I kan også se, jeg har optimeret den lidt siden sidst, sådan så at den ikke kigger på alle de ekstra nogen, der ligger sådan dernede. Jeg kan ikke huske, om det er den rigtige vej længere. Nej, jeg skal lige tjekke OBS. Den der vej. Det er den forkerte vej. Den der vej. Boom. Ja, undskyld, hvis det er lidt skuft. Det her, det er off the cuff. Jeg tror, det her det er sådan 4. gang, jeg faktisk har optaget. Det er spooky shit til, når jeg redigerer den. Wow, jeg kan ikke finde rundt i mine egne ting. Anyway. Det er Bubble Sword. Nu stepper vi det lidt op, alright? 100 længde. Operationer. 0. Ja, det er lidt højlydt. Det gør lidt af. Det gør lidt af i mit øre. Jeg tror lige, jeg... Ups. Sorry, jeg lige ødelagde oplevelsen af... Insertion Sword på 100 med 0. Prøv lige at se der. Kan I se, hvad den gør? At den flytter dem... Den kigger på dem alle sammen, og så swapper den dem, hvis det er, at den synes, de skal swappes. Og så bliver de swapped. Og så er den sorteret, og så er vi done. Vi har også selection. Selection sort. Den her, den kan vi lige tage en kortere gennemgang af. Det den gør, det er, den kigger gennem hele listen, og så tager den allerlaveste værdi, og så sætter den værdi på den laveste position. Så hvis vi siger, at du har laveste værdi 3, og så putter den det på indeks nummer 0. Og hvis den har højeste værdi, hvis den har næstlaveste værdi 3, så putter den på indeks 1. Fordi den kommer ikke til at kigge på den første indeks, fordi den allerede har fundet den laveste værdi. Anyway. Hvor var vi? Så har vi også mit Marit. Bubble Sword. Prøv lige at se, hvor lang tid det kommer til at tage den for 8. En længde af 8. Så hurtigt som muligt. Længde af 8. Den her, den tilfældiggør bare listen. Prøv lige at se den der. Han bliver han bliver tortureret. Det gør han ikke. Lad mig lige mit kamera er fint. Sorry guys. Den fejlede. Vi prøver med 7 i stedet for. Det er lidt lettere end 8. Lad os se. Ja, den gjorde det. Det var relativt hurtigt. Men det er fordi, i modsætning til mange af de andre, så skal Bubble Sword oftest igennem omkring så mange faktorialer, i stedet for så mange i anden. Og det betyder, at lad os bare sige, at
3x3. Ikke 3x3. Lad os bare sige 10x10 er lidt lavere end 10x9x 8x7x de lige forstår hvad. Nu når vi til min yndlings. Den her, den bruger vi til den lange visning. Alright? Det er den, hvor den anden er lang. Ved du hvad? Igen da. 250. Prøv lige at se den her. Kan I se, hvad det er, den gør? Det tager måske lidt tid, før jeg faktisk kan se det. Jeg håber, at lydniveauet ikke er for højt. Ja, man skal jo lige vente lidt, før det er, den faktisk begynder at tage form. Men kan I se, hvad det er, den laver? Kan I se den røde streg? Kan I se, hvad den laver? Ikke? Den røde streg, den går altid frem og tilbage. Og så BOGO-sorter den. Den BOGO-sorter fremad, hvor den hiver den største værdi op i toppen. Og den BOGO-sorter nedad, hvor den hiver den laveste værdi nederst. Undskyld, jeg troede bare lige, at den ikke sorterer ordentligt. Det er for sjovt, det gør den. Den sorterer helt ordentligt. Det er bare en artefacting ved min måden, jeg laver grafikken på. Der får det til at lidt ligne, at den ikke er sorteret ordentligt, men det er okay. Og nu venter vi lige på, at den er færdig. Så er den færdig. Tada! Tada! Det er alle de nye algoritmer. Det er, I får lov, I kunne se, hvordan det er, den virkede. I kunne se, at den laver den lille... Nu glemmer jeg lidt, fordi da vi har været i gang med at filme i 9 minutter. Så prøver vi lige med 30... 20. Så kan vi jo godt se, ikke? Den gør sine ting, og så når det er, den er done. Så jeg kommer lige til at tage et par sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Og den laver den grønne ting, hvor den går op. Det er jeg ret stolt af. Jeg er ret stolt af den her, det her lille program, jeg har bygget. Lille cool baggrund igen. Håber I nåede det. Håber det var tilfredsstillende. Nu skal jeg over at redigere.